Velkommen til Masterchef i dagens køkken. I dag skal jeg lave en meget traditionelt kendt ret. Den er kendt for sit ry i december måned. Og generelt i julemåneden. Det er også selvfølgelig risengrød, vi skal til at lave. Så jeg står her i mit køkken. Og ja, jeg er jo lige flyttet ind, så næsten i hvert fald. Så jeg har ikke fået købt alt ind. Så jeg har ikke fået købt gryder ind. Så hvordan vil jeg lave dem? Der skal både mælk og alt muligt på, og ja, det har jeg sgu ikke rigtigt. Så hvordan vil jeg lave dem? Jo, jeg vil finde ud af, og så vil jeg finde ud af at lave dem alligevel. Og det her, det er en meget nem måde at lave dem på. Jeg står i køkkenet, og jeg har ikke de sidste ting og sager, og det her, det er Masterchef, og det gælder om at lave retten så overhovedet god som overhovedet muligt. På kortest tid. Så jeg vil sige, at jeg har et kvarter til at lave den, så skal vi ikke se at komme i gang, for det er jo ikke meget, kan man sige. Et stykke tallerken. Jo, jeg har mælk og sådan noget, men jeg har ikke nogen gryder. Jeg gider ikke gå ned under og bede om nogen. Så er sådan en her. Den her, det er sådan en rulle. Ja. Det er jo rullen. Risengrød. Så. Det. Den fikser vi lige. Ja. Ja. Det kan godt være noget rigtig griseri det her, fordi den her, den sprøjter jo. Det kan jo finde på at sprøjte. Så det var jo meget effektivt, hvis man kunne. Hvordan der? Det gik jo nemt nok, kan man sige. Ja. Det er jo bare så mega nemt det her. Hjemme lidt på den her, så hjælper det på ud. Ja. Se. Så er der risengrød. Det var nemt nok, ikke? Det var nemt med at lave risengrød, så. Det tog ikke engang et kvarter, så nu er jeg allerede færdig. Nu skal det bare i ovnen. Man starter med at give det 5 minutter. Den er jo ikke færdig. Nå, men det er jo også bare at varme det, så kan man spise det bagefter. Så har vi noget panel her. Og så har vi noget smør. Så er det ikke noget. Det var risengrødslavningen. Kig med næste uge, hvor vi laver en, ja, jeg skal finde på, en grisehovedskab. Ja. Og det smager super.